jeg nødt til. Er det okay? Ja. Ej, det er sindssygt. Okay. Det er fandme jo. Jeg fik første gang, jeg har fået så grumme hamle. Det går ned nu. Nej. Jeg kan ikke lave noget i dag. Ja. Kan du få en stol ind? Jo. Og jeg har ikke lavet nogen skid i dag. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal. De er små, altså sådan her. Ja. Ja. Hvilestad. Jeg går efter. Nej, godt face. Ginger face. Nej! Det er 54. Hvad laver I? Men hvad fanden, det kører jeg. Er du klar? Skal jeg klippe mig selv vagt, Rikke? Nej! Hvad skete der? Jeg ved ikke, kigge bare, hvad skal jeg bare. Hvad fanden sagde I? Hvorfor rusher du? Jeg ved ikke, det var sygt. Det var sgu da også sjovt, hvis du skulle prøve at læse. I er vilde. Hvad skal I er for lort! 16-6, drenge. 16-6. Fuck, det er griner nu, mand. Det er sådan, han fik krampe. Ja, men fuck, jeg fik også lige så fandme lige rigtigt. Jamen, hvad fanden er det for noget? Jeg bare får krampe midt i det hele, mand. Men du slet ikke, vil du ikke have mit headset? Det er jo det mindste hører nu i, så hører jeg lort. Seriøst. Hvad er det for lidt? Nej, jamen det er hans lydkort, der fucker. Nå for helvede, han kan jo ikke høre noget i det mere. Nej, der er mega højt soundsmag, jeg ved fandme ikke, hvor jeg er. Ja, jeg finder det lige. Ej. Jeg har det sådan nogle af de shit, jeg har haft i 3 år. Transmitting data. Hvis jeg får krampe igen, så dør Ej, det er ikke så svært. Nu skal vi altså få taget nogle billeder. Det skal ikke tage. Her har vi så specifik e-sport på bootcamp. Her har vi Thomas Judix Sørensen, ham pretty boyen fra Facebook. Ham der kan score alle damer. Pretty boy. Sig mig røv, hva'? Jeg fik den.